Mit navn er Meltem, og jeg er 23 år gammel. Jeg studerer på Syddansk Universitet og bor her på Cortex Park, ude midt på marken, kan vi godt kalde det. Jeg er næsten altså dækket med fugle hele vejen rundt om bygningen. Når du går igennem, når man kommer lige på det tidspunkt, hvor de alle sammen er der, så åbner de sig op hele vejen. Det er meget smukt. Man ser lige så ensomt ud, fordi det er sådan et ødet sted indtil videre.